Bälle bag bolden rød, der er frispark. Med Morten. Ja, så der er det samme. Tættere på stregen! Ja. Hugo! Vi sagde lige før! Vi skal tæt! Frem, frem, frem! Det er simpelthen gå så langt til venstre, som man kan huske at gøre, så den bygning er længst til venstre. I alle de der bygninger, alle de der løg.
Nej, det er selvfølgelig.
er der. Kombination af flæs. Kom væk, din tiger. Jeg giver flæs. Sammy, kom ind i kombinationsspil der. Solo! Solo! Malik! Sammy, bliv lidt inden, så har Frederik ham her. Er du klar til at bryde op? Stå op. Godt, Rasmus. Det er højre knæs, bare fald højre, yes.
Klas, lyt engang, Klas. Højre kant, Rasmus venstre kant. Lyng ligger som i 10'er, 4-3-3. Yes, vi kører. Et to!
nu bare. Gå nu bare. Momentum. Vend i spillet. Du har ikke tænkt så meget. Bare sted. Op, op, op. Kom nu her. Kom nu her. Så skal vi lade. Lars Solo. Lad til at gå. Bare Larsen. Nu, kom nu. Pys, du har fri. Kom nu. Skal være med. Hussein, det er så. Come on.
Ich kann da haben wir.
Emmy! Sí, Luis.
Thank you.
dækker lidt af her, to mand samtidig. Alle kan dække for, andre har det forsvarsspil. Kom til. Simon, flere bolde. Simon, flere bolde. Manden bag, så det kan spille ud. Simon! Hvad sker der? Vil du have bolden, eller hvad? Du skal bare være klar! Offensiv, Klaas! Offensiv! Bare bliv her! Bare kom ind! Thank you.
Yeah.
Siden, så vil jeg gerne have, at du gør mere for at gøre dig fri. Tag et løb, tør lidt ned. Gør noget, ikke? Thank you.
Det gør I bare. Kom nu, drenge! Står der ude på et eller det er lige et dyng. Op. Yes. Træk op ad. Yes. Ad i hver side. I hver side. Kom hurtigt. Dennis. Sein! Zieh stille!
næste gang. Skal den bare frem. Design, 10 spille. Lange. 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 Simon på det. Rand. Endbold. Endbold frem. Tænke. Simon. Kom nu, Simon. Kom, hvad fanden laver du?